Hejsa, mit navn er Nikolaj. Jeg er træner i Dansk Golf Akademi, og hvis du gerne vil blive bedre til at styre længden på din putt, så skal du så med i gang her. Jeg står i dag her dejlig skøn formiddag nede i Golf i Lunden, et dejligt træningsområde, der ligger lige i midten af Charlottenlund Travbane. Og vi har sådan en lille putting green her, kunstig græs, som ruller rigtig, rigtig fint. Og længdekontrol på putning, det er en super, super vigtig ting. Jeg ser rigtig, rigtig mange amatørspillere, der trepotter meget, meget ofte, når de er ude at spille. Og trepots, det er noget rod. Det er mange slag, vi spiller på trepots. Og ofte så kommer trepottet, fordi at det første pot, det ikke er tæt nok på hullet. Og det er ikke tæt nok på hullet, fordi at længden, den er helt ved siden af. Det er sjældent, at man potter virkelig, virkelig skævt. Det er oftest, fordi man kommer noget for langt eller noget for kort. Så hvis vi lige skal prøve at gennemgå, hvad det er, der egentlig styrer længden på et pot, så er det jo i bund, der er selvfølgelig noget med, hvor du rammer hen på slagfladen osv. Lad os nu sige, at du kan ramme den nogenlunde i midten af køllen, så er det, hvor meget fart potteren har på. Og hvordan styrer vi så farten på potteren? Vi vil gerne have, at vi styrer det primært ved at kontrollere længden på svinget. Det vil sige, at hvis jeg skal lave et kort pot, så er det et kort tilbagesving, kort gennemsving. Gennemsving er typisk en lille smule længere end tilbagesvinget. Og hvis jeg så skal lave et længere pot, så skal jeg svinge længere tilbage og længere igennem. Og det er sådan, vi gerne vil styre længden. Og så er der selvfølgelig noget med acceleration, for jeg kan jo godt lave et langt sving, men nærmest bremse køllen på vej igennem, så er der ikke så meget fart på køllen. Jeg kan også godt lave et kort sving, der går meget, meget hurtigt. Jeg vil anbefale at prøve at holde tempoet slash accelerationen nogenlunde ensartet. Selvfølgelig på rigtig lange pot, så kan der godt komme lidt mere acceleration på. Men prøv at holde accelerationen nogenlunde ensartet, og så se om du kan styre længden på pottet, ved at styre, hvor langt du svinger potteren i svinget. Det er ligesom teorien. Noget af det vigtigste er næsten, hvordan du træner det her. Og der vil jeg gerne vise dig en glimrende øvelse. Så jeg har lagt en lille stik, du kan bare lægge et jern. Jeg har lagt stikken cirka 3 fod bag ved hullet. Og så har jeg lagt 5 tees. Jeg har lagt en tee her, den ligger cirka 2,5 meter, 3,5, 4,5, 5,5, 6,5 meter cirka. Det kan du lige lægge de længder, du lige har lyst til. Tanken er så, at man starter på den første tee. Og så skal jeg så se, om jeg enten kan få bolden i hul på det første pot, eller få bolden til at slutte mellem hullet og mellem pinden og forkanten af hullet. Det vil sige, at bolden må ikke være for kort. Bolden må heller ikke rulle forbi pinden. Og så starter vi egentlig på den første tee her. Nu skal vi lige se, om det kan lade sig gøre. Nu skal det være et forholdsvis lille sving, jeg laver her, for at det kan lade sig gøre. Den ramte pinden. Det var ikke så godt. Hvis man så misser det første pot her, så må man prøve igen. Så skal jeg så faktisk lave et endnu kortere sving nu, for at det kan lade sig gøre. Der lykkes det så fint der. Når man så lykkes, enten med at få en hul, eller som sagt, mellem hullet, uden at ramme pinden, så går man videre til næste tee. Så skal jeg så lave en tand længere sving her, end jeg gjorde før. Så kommer en lille smule mere fart på bolden. Lykkes også meget godt der. Så kommer vi så videre til træerne. Så hver gang man lykkes, så må man rykke en væk. Lad os nu sige, at jeg kommer ud på træerne her, og måske kommer til at give en lidt meget power, så den bliver lidt for lang her. Den kommer nok til at ramme pinden. Når man så misser en, ja, så må jeg altså en tee tilbage. Hvis jeg så misser den her igen, så er jeg tilbage, hvor jeg startede. Og så kan man egentlig stå og kæmpe frem og tilbage, og så skal man se at komme ud til den bagerste tee, og man kan klare den. Super, super god længdekontrolsøvelse, som også er lidt konkurrerende, hvor man kan stå og konkurrere med sig selv. Og det kan sagtens være, at man bliver lidt frustreret, men det er jo kun en god ting, fordi når man spiller ud på banen, de fleste golfspillere bliver også frustreret. Prøv den her øvelse, eventuelt kom en tur ned i Golf i Lunden, og stå på vores screen her, og prøv den af, så tror jeg, at din længdekontrol vil blive noget bedre. Rigtig god fornøjelse med træningen.